jeg kan have en forventning om, at noget af det, som kommer til at præge oplevelsen, vil være det afskrællende. Altså noget, en eller anden slags, som er et klamt ord, synes jeg, men noget nøgent eller noget meget direkte form for teater. Noget, der også er, som jeg også selv var i min skriveproces, inspireret af performance-genren. Altså at undersøge feltet mellem skuespil, og jeg fortæller der bare noget. Det tror jeg kommer til at præge oplevelsen. Så tror jeg også, det bliver noget, en forestilling, der kommer til at bruge intimitet som et virkemiddel. Og det er ligesom grænsen for, hvad jeg kan sige. Ikke? Forhåbentlig bliver det en intim og voldsom oplevelse. Ikke? En voldsom intim oplevelse. Sådan vil jeg gerne have, det bliver. Og det farlige ved at sige, det er, at så kan man kun fejle derfra. Ikke?